Har du nogensinde hørt om sådan en her? Det hedder en nullestok, en snorgaffel eller en nullegaffel. På engelsk hedder den en lucid, og man bruger den til at lave snore med. Hvis du godt kunne tænke dig at lære, hvordan man gør, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Ned i hullet. Hold fast. Bag om den højre. Rundt om den højre. Bag om den venstre. Over den højre. Og så lægger jeg mit garn mellem fingrene her. Og så løfter jeg den nederste hen over den øverste og den højre. Og drejer rundt. Og så bliver man ved. Løft. Drej rundt. Træk til. Løft. Drej rundt. Træk til. Løft. Drej rundt. Træk til. Og det er vigtigt, at man holder trådspændingen nede her. Og man holder trådspændingen stram her. Og så lige nu er den lidt åben her, og det er fordi, at når jeg så trækker denne her på over, så strammer den til ind i midten. Så kan jeg løfte over, dreje rundt og stramme til. Løft, over, drej, stram. Og så kører vi bare der.